Jeg hedder Stine, og jeg har været med her til at lave gavlmaleri sammen med 7., 8. og 9. klasse fra Ansager Skole, hvor vi har lavet sådan noget tekstilgraffiti med at hænge tørklæder op og så spraymail over det. Og det har været mega fedt. De unge har været mega gode. Altså, det har været rigtig sjovt. Det kan bruges til at bringe folk lidt sammen på kryds og tværs. Altså det her med, at vi har haft en gruppe af arrangører fra det lokale foreningsliv, som er sådan lidt mere det grå guld. Og så sammen med de unge, at de ligesom kan møde hinanden og se, at de faktisk kan en masse sammen. Og så synes jeg, at den fernisering, vi lige havde, den vidner virkelig om, at der er altså blevet aktiveret rigtig mange folk. Der var over 100 mennesker, altså jeg var ret imponeret. Jo, mit navn er Alexander Pierre Le Graven. Jeg går på Ansager Skole i 9. klasse. Ja, jeg har spillet for nogle folk. Det er meget fedt at sige, at jeg har optrådt. Så det er jeg glad for. Jamen, jeg hedder Thor Knudsen, og jeg er formand for Ansager Natur- og Kulturforening. Og jeg hedder Torben Siversen, og jeg er bestyrelsesmedlem i Ansager Natur- og Kulturforening. Det er en drøm, som vi nogle stykker, der har haft her i Ansager, om at få noget mere kunst og kultur til byen. For eksempel netop gavlmaleri, eller street art, eller skulptur og den sådan. Nu er vi i gang. Det er rigtig spændende også ud fra netop, det er jo det første, der sker den art her i Ansager, så ligesom også reaktionerne på det, og dem har vi jo også hørt nogle af, men heldigvis flest positive reaktioner, synes jeg. Folk synes jo, det er spændende. Det skal inspirere folk til at få nogle tanker i gang, for det, jeg synes jo, dem der ikke synes om, at de kan også godt stå og kigge på det, og så må de jo sætte nogle tanker i gang hos dem, hvad det så kunne være. Og jeg synes også, at det er med til at samle et samfund, for det som Torben siger, uanset om man kan lide det eller ikke kan lide det. Det synes jeg altså ikke, man behøver at tage stilling til, men man kan kigge på det og så få associationer. Men det samler folk til at snakke om, hvad er for noget, ikke også? Og det er en god begyndelse, synes jeg. Det var meget hyggeligt, og det var dejligt lige at få snakket ud sådan, om, hvordan det er sådan, at være ung generelt i Pinstrup. Og at der endelig sådan sker noget, man kan være med til i byen. Ja. Og sådan, at ens, altså sådan, vores stemme ligesom bliver hørt også. Og vores sprog måske bliver taget videre. Ja. Det har været en rigtig god oplevelse at være med herude i Thorsminde og vise det kultur, som der er herude, og så i form af, at I siger, at det er kunst. Fordi at det der med en bjerg, som der levede dog synsk, det er 120 år siden, eller 140, og det er fantastisk, at man skal længere tilbage, før at så kunne man se sådan nogle ting. Eller i hvert fald, man tror, man kunne se det. Så derfor er det rigtig godt at få det fortalt, og også hele taget livet med, som de fiskere de har, og hvordan at der var de folk, som der satte livet på spil for at komme ud og redde andre. Og, så det var jo det var rigtig fantastisk, og det er godt at få fortalt også for dem, de unge mennesker, der kommer fremover, så det er bare en mobiltelefon, man kan klare ting på. Så jeg siger stort tillykke til jer, der arrangerer det her. Altså jeg er vant til at komme i Thorsminde, jeg er gift med en fra Thorsminde, men det her, det var en helt anden måde at opleve Thorsminde på, og enormt sanseligt, og enormt smukt, og bare i stil, så bliver jeg enormt bevæget i kirken. Det var fantastisk smukt måde at beskrive, hvad der er hverdag her. Ikke også så? Tak. Ja, jeg har været med på lydvandring i Thorsminde, og selvom jeg er lokal, så har det været en god oplevelse. Man får det ind på en anden måde, når man får det lige ind i ørerne, og fortællingerne er anderledes, end det plejer at være. Så det var rigtig godt. Det var en meget, meget spændende tur rundt, og jeg tænker, det kunne næsten ikke formidles meget bedre, meget autentisk i forhold til den historie, som Thorsminde bærer på. Så det var meget respektfuldt og meget spændende og åbnende og en fed start over i kirken med kor og det hele. Nu er vi kommet her i nogle år, og så kommer der alligevel noget nyt på, at de ligesom har samlet noget op. Fortællingen herfra, sådan en autentisk fortælling, det er jo fantastisk. Noget, som vi som turister ikke kommer, eller vi bor i sommerhus her, det kommer vi ikke så tæt på, som det I er kommet på. Så det skal I have tak for. Det har været vildt godt. Jeg synes, det har været en utrolig god oplevelse at være her rundt i byen, fordi
Jamen, mange ting vidste man godt, men de der personlige historier, synes jeg bare har været utrolig gode. Og byens historie som sådan også, men de der små historier, der er i den store historie, synes jeg er utrolig fascinerende. Og ja. Jamen altså det der med gården der er brændt ned, så står man midt i gården der og siger, det er her, ikke? Og det her der er muldt, som det brændte ned i, og sådan noget der. Ja. Det synes jeg, det er lidt sjovt. Og så kommer jeg bare til at tænke på den kirke deroppe, altså den er jo ret ny, og jeg synes, den er så flot, fordi den er så enkel. Altså det er jo meget, meget, meget enkle materialer, der er brugt, men tænk sig at have været med til at bygge en kirke, som man ellers gjorde i 1200, 1500 og så videre, ikke? Men man har haft mulighed for at stå og lave sin helt egen kirke her i Pilstrup. Og så har vi jo været mange forskellige steder. Vi har lige været over på bodegaen. Jeg har vist været der én gang, men ellers er det jo meget spændende. Man kører forbi hver eneste dag, og er faktisk næsten aldrig derinde. Så det har været utrolig alsidigt og meget flot. Store linjer og små linjer. Så ja. Det er den der sanselighed med at gå og have noget lyd i ørerne, og så både at se og så få fortalt historier. Og du skulle egentlig ikke på den måde forholde dig til det. Altså, og alligevel så bliver så kunne du mærke det. Det gjorde noget ved dig. Og det var enormt behageligt. Det var en dejlig måde at få historier ind omkring den her by, Pilstrup. Og de her mennesker, der har boet både med generationer, men også op til nu. Ja, og så også det her med at finde ud af, at der faktisk er en tvillingeby i Wales. Altså jeg er heller ikke på Pilstrup, men den der oplevelse af, at de der små byer, jamen, hvor meget hænger vi sammen rundt i hele verden. Og det gør vi jo. Små byer, og jeg tror, at vi heller også med den her støvhistorie, som skuespilleren fortalte, altså at jamen, vi hænger jo sammen. Vi er jo en del af noget større. Og det her med at sammenholde og være sammen. At man står selv, men står bedre sammen. Ja, og så også faktisk starten, hvor det er, som vi bliver budt indenfor. Nu skal I sætte jer ned og tage den her pind og male på den. Og så kan man tænke, hvad? Er det børnehave, eller hvad er det for noget? Og så lige så stille, så skaber det en samhørighed, for vi gør det alle sammen. Og så giver det bare slip, og man giver los, og så begynder man at snakke, så man ikke kender dem, der er der, og så er det ligesom, men så er vi fælles nu. Så der bliver skabt en fælles enhed. Så er der den sidste ting, jeg kom til at tænke på, det var det der med, at man kan godt nogle gange føle sådan en modsætningsforhold i nogle samfund. Der er kirken, der er Brugsen, der er værtshuset derovre. Men det, at vi kommer ind og besøger det på deres betingelser, det gjorde vi ligesom følte, at de blev simpelthen tættet sammen. At der kom bånd imellem alle de her ting, som godt kan føles som modsætninger, men det er det jo ikke. Så det var en rigtig god oplevelse. Ja, det var det meget.